Hej guys, og velkommen til en ny video i dag. Jeg vil i dag lave noget nerf og nogle andre våben. Skydevåben. Og jeg skal skyde på en... På sådan en her. Herovre. Sådan en her. 150, 25. Så sætter den her. Så vil jeg prøve at ramme så godt som muligt her. Her. Vi starter med den her. Det er godt. Ikke det bedste, men godt. Nu vil vi tage den her. Med en stor skud. Ja, okay. Det er ikke godt, men ikke. Den her. Godt. Den her. Og nu har det også lige så set. Jeg tager den her. Godt. Nu den her. Nu den her. Shotgun.
hvad for en slags? Lad os give den sådan her, midt i midten. Nu til den her. Lad os skyde igen sådan her. Det var vi ikke gode til. Den her. Der er vi meget sikre til. Jeg ser, at dem jeg er dårlig til er dårlig, men det er god til mig. Nu giver jeg gevær af den samme slags. Det var den sidste. Det var god, det er god til. Okay. Lad os se. Lad os se den her slagmark.